Det er en lille teknisk ting. Det er en dejlig lille gadget, som er dejlig at røre ved. Den er metallisk og shiny. Den er den er bare sådan gennemsyret og sådan teknisk lækker. Et rigtig ret mellemting imellem at være et stykke teknik, som man sådan sagtens kan tage med sig rundt, men samtidig også mærke, at man har i hænderne. Jamen, jeg har egentlig lidt et indtryk af, at i øjeblikket der er det ret ensrettet med prisen. De tablets, der kommer ud, kan nemt komme til at koste over 2.000, måske 3.000 kroner. Så jeg er ret overrasket over, at den er så billig, som den er. I og med, at den i hvert fald for mig byder på de samme muligheder, som så mange andre tablets gør. I det hele taget synes jeg, at udtrykket i det hele taget tabletten, men også i spillene, var ret godt. God oplysning. Godt overall indtryk faktisk, synes jeg. Du kan sådan sidde i forskellige stillinger og læse på den, og det er rart. Det er sådan en lille bitte bog, du har i hånden. Jeg vil nok ikke anbefale at gå, samtidig med at man spiller, men du kan, fordi den vejer ikke særlig meget.